Så er det beslutning taget. Det var der, hvor jeg skulle gå nu. Det er det er ikke galt. Men ja, Morten, ja. Det er dejligt. Så du skal bare lave, hvad du vil herude. Det er fandme nogle random ting, det her. Nej. Det er faktisk nøje udvalgt. Det kan også godt være indenfor, eller hvad? Nej. Nej, det er alt sammen udenfor. Alt sammen udenfor, under Guds fri natur. Plus minus. Vi skal i hvert fald ikke gå igennem en dør. Det er sikkert. Hvis jeg endelig skal ind, er en dør, så åbne den først. Jeg skal vist få noget god sted til fast med tænder, hva'? Vi er oppe. Vi nærmer os 4 minutter. Man må jo tanke. Kan du bare en kuglepind? Er du færdig? Nej, hun er ikke. Hold det helt færdigt. Hvad er det? Har du gættet dem alle sammen? Vi mangler stadig post-it. Post-it? Ved ikke, hvor den er. Vores første post. Var det en albu, du fik i hovedet, eller hvad var det var til? Hvad? Er Anne Edsen først? Ja. Eller som nummer 2? Nej, som nummer 2. Nummer 2, ja. Fanden kan det lade sig gøre, altså? Jo. Bare fordi de er suveræn sidst. Det er sådan en leg med ord. Lille til hø. Jeg tror faktisk for en gang skyld... Jeg skal hjælpe der. Kig op, Ja, så. Op med det igen. Det bliver stående! Ej! Jeg skal lige samles op. Jo, nej, ikke så rigtig i hvert fald. Det har de sgu da herskægt. Så igen. Den er ved at falde ned. Okay, det skal så for det her. Vi har kun været inde i Ligger der over eller sådan 3-4 minutter. Jo, ellers har det faktisk blandet. Det er faktisk Det passer det ikke meget godt. Altså ikke dig, men de andre. Men ja. Prøv at se, du kommer Mathias tilbage igen. Hvor er det fedt.
Morten med på et 0 af 1. Jeg synes, vi er meget, der ikke er helt enige. Han kaster nu. Okay, er du klar? Jeg tror ikke, du skal kaste så højt. Det er nemmere, hvis den vender om, Anne, så er det nemmere, står den nemmere på hovedet. Du kaster altså bare dem derhen. Kaster. Du skal ikke kaste så højt, Morten. Ja! Sådan. Pissegodt. Ned, Tjalfe. Kom så, Tjalfe. Godt, det der. Man kan ikke se dem mere. Lige ned, lige ned. Ja, netop. Glemte jeg bare. Han kvægst den. Ja, han har spist 2 af kvægsten. Øj! Sådan der. Det var hold 3, ikke? Sådan, jo. Han har brug for hjælp af P. Han skal lige tykke munden. Lige tykke munden. Det er det bare. For helvede, P. Det er godt. Lige så stille. Tjalfe, du har chokolade på trøjen. Og det er det største problem, eller hvad? Nå, nej. Det er fandme fejt, det er. Hvad er fejl? Det er aftalt spil. Der har aldrig nogensinde været aftalt spil. Det her Jensen har haft dårligt med hele dagen. Helt vildt. Kom nu, kom så Tjalfe, ned med det. Slå nu for helvede, kom nu! Lige det sidste. Er det der? Kom med markedet. Nej, hold nu op. God tur. Husk for klip. Han er anden sådan. Kom nu, Marie. Det ville jeg gerne have gjort det der. Jeg kan også godt lide taktikken bare helt ned i spanden. Så du resten? Marie, der er nogen hen mod dig til dem. Hvad fanden er det? Ja, se! Lav resten af det, jeg var i gang med. Okay, er I klar? Kom så, Signe. Skal vi tage dem ind på midten, eller? Nej, hey, jeg kan godt. Signe, se, hvad din anden tur. Jamen, han er ikke. Hvad fanden er det der? Hun er nok ikke. Whip. Ligesom hund. Du må gerne, må hun ikke rykke med? Jo, jo. Åh, det er godt, Signe. Det var meget lækkert. Lige forvandet ud. Var det den første? Ja. Mums. Skide godt. Sådan! Sådan! Jeg er lidt mudder ude, eller hvad? Nej, vi er ikke engang at hæve dig i mål. Vi har travlt med at se Stine. God tur, Signe. Sådan! Hvad har du lavet? God tur. Du har chokolade på trøjen. Hvad har du lavet? Og det går til. Hey, er der flere?